Har du lavet fadølsanlæg også, så er der her en kort introduktion til, hvordan du får det op at køre. Allerførst, sikre dig, at der er strøm på anlægget. Stikkontakten ind i stikkontakten, således. Bagefter tænder du på on-knappen, der sidder bag på anlægget. Lige så snart den er tændt, så vil du kunne høre en propelsnore bag på anlægget. Du kan også mærke, at der er lidt luft. Nogle anlæg er der en tilslutning som den her. Tryk ind, tilkoble og få den helt ind. Du kan høre et klik, når den er helt tilsluttet. Andre anlæg, der er ikke den her på, så der skal du ikke tænke over denne tilkobling. Så skal vi have anstikkeren på. Her. Ind over, håndtaget op, drej den en lille omgang og tryk ned. Så kan man se, at der kommer øl i slangerne. Inden for 10 minutter og kvarter, så er øllet blevet koldt og klar til fest og farver. Skal man justere på hastigheden på strålen, så kan man dreje lidt ned på den her, og man kan dreje op på den her. Er den nede, så går det stærkt, og der er fart på. Er den oppe, så er der ikke noget tryk på. Den plejer at stå lidt over halv. Er det indendørs og cirka 20 grader, så skal den stå på en 4. Er det varmt udenfor, og solen bager, så skru endelig helt op. Sådan der. For oftest er det på 4. Nogle gange skal du køre 2 til 3 kopper igennem, hvor det kan skumme lidt. I det her tilfælde, så er den klar til brug allerede fra start. Det kan variere lidt. Så, god fest!